Hvem skal sidde hvor? Skal jeg sidde i midten? Det plejer at være dyden, der sidder i midten, så det er lidt forkert opstilling, vi har her. Nu startede I jo med at... Ja, du skal tage en mikrofon, Henrik. Nu startede I med at sige, at det her var en sand historie et langt stykke af vejen. Hvor meget sandhed er der i den? Jeg vil sige, at det er ganske mye sandhed. De har... Altså, vi følger jo Tordenskjold og Kold. Vi vet, at de drog fra København på den gitte datoen, og vi vet, at de stoppet ved Ravnstrup og var innom Gottorp og Hamburg og kom til Hannover og så videre. Hvem de møtte, som de også møter i filmen, hvem han duellerte med, og som han eventuelt drepte ham, som jo er kontroversielt. Alt sånt er korrekt, men det er jo bare en ytre... Det blir jo som om jeg forteller historien om min sommerferie. Jeg var der og jeg var der. Men du vet allikevel ikke hva jeg tenkte, hva jeg gjorde og hva jeg snakket om og hva jeg drømte om. Så har vi selvfølgelig fyllt inn de tomme feltene. Men det vil si at et langt stykke av veien, der opererer I med autentiske historiske kilder, og I har vært nede, og altså at sånn hele historiens skelett, så å si, den er god nok. Den vil jeg sige er ganske god nok, ja. Så en ting, som I tager jo nogle, altså kan man sige, gevaldige friheder på visse områder, det er jo også, altså for eksempel, at han går til psykolog, Tordenskjold, ikke? Og at David Densigs psykolog, det, han sådan helt tydeligt taler som sådan en moderne parforholdspsykolog med sådan noget, altså, hvordan får man lige den idé at sige, at vi skal da have en psykolog på et tidspunkt, hvor den psykologiske videnskab overhovedet ikke eksisterede? Der tænkte jeg, at allerede fra tidlig i filmen, så ville jeg bryte den forventningen. Blant annet språklig, altså ikke la de snakke et antikvarisk dansk eller norsk, eller en blanding av det, men la de fremstå som moderne mennesker. Det var et selvfølgelig radikalt valg, men det var der helt fra starten. Hvordan kan det være? Eller, altså, et sted så slår det mig, at sådan ligesom den præmis hele filmen hviler på, det er, at Tordenskjold måske var et moderne menneske. Altså at de kvaler, han har, den tomhed, han føler i 1720, det er det moderne menneskes kvaler. Var han det første moderne menneske, Tordenskjold? Ja, ellers Jesus måske, hvis vi skal... snak om. Var han også et moderne? Nej, men han døde ung, ikke? Han startede den der... Du mener, det var Jesus, der grundlagde klub 27? Ja, som altså, alder. Hva? Plus minus. Ja. Det var jo altså et valg helt fra starten, og altså, det kunne jeg også læse i det draft, som jeg så fik i hende. Jeg kunne se, at Erland havde taget den beslutning at gå med sådan en rock-myte-analogi. Og jo mere jeg læste om det, så svarede det jo meget godt. Han var jo en kæmpe, kæmpe stjerne i sin egen samtid. Altså ud over alle grænser. Han er måske den største i Europa, lige præcis i sin egen tid. Jeg kom til at tænke på, da jeg så film, at det er jo også altså, netop den der analogi til rockstjerner. Hvis man tænker på, hvordan sådan de første rigtige rockstjerner, altså 60'ernes rockstjerner så ud, de gik jo i sådan noget tøj. Altså hvis du ser Brian Jones fra Rolling Stones, det var jo med kalvekrøs og pluderærmer og hele svineriet, ikke? Så der er også sådan en korrespondance, som er legal nok. Absolut, nej, altså, det findes jo en... Mark Boland, det er jo Tordenskjold, altså i hans outfit, der er fuldstændig, eller Jim Morrison, eller de der og Stones. Og de dør 29 år gamle i sit eget bræk, så det... 27. Det er 27, det er klub 27 med Janis Joplin, Jimi Hendrix, Jim Morrison. Det skulle lige tunes lidt ind, altså han var 29, så det skulle lige korrigeres. Så er det de andre, der simpelthen Jesus er forkert. Jesus var 31, så var han 29, så fandt man et godt... Så det er selvfølgelig vore dages folk, der er helt galt på den, ikke? Nej, det er fint. Altså, alt skal jo korrigeres og det. Nivelleres. Og så jeg oplever jo også, altså I mener jo selvfølgelig, tror jeg nok, at den her historie har noget at sige moderne mennesker. Og jeg oplever også, at der er en eller anden form for satirisk lag i det. Altså med hele den der event- og berømmelseskultur, som vi har i dag, hvor at folk er noget... Og kun eksisterer i kraft af, at de er i medierne. Er det også sådan et bevidst lag, I har skrevet ind i filmen?
Ja, det det jo. Altså, at berømmelsen hans både en nødvendighet for ham og en forbannelse for ham. Sånn som det nu sikkert for Justin Bieber og hvem som helst. Og at alt han gjør blir kringkastet, og det snakkes om det, og alle vet at han hadde uekte barn rundt omkring i København. Og så han var en fange av sin berømmelse på samme måte som andre det i dag. Det har selvfølgelig ligget der som en mulighet hele veien. Jo, men jeg synes, det, altså det, at han sammen med hende der pigen, som jo kun sammen med ham, fordi han Tordens Skjold. Hun siger direkte, jamen så fed du altså heller ikke, og du heller ikke så smuk og sådan noget, men du Tordens Skjold, så okay, ikke? Ja, ja. Nej, det er jo en direkte parallel til den typiske rockemyten, hvor man føler at eller sikkert, jeg er jo ingen rockestjerne, men hvor det sikkert er mulig å føle at man har fått en venn, og så er det virkeligheten bare noen som vil ha forbindelse med deg.